Nogle mennesker synes, det er en opgave på et minut. At tage en pose affald ud af skraldespanden. For mig er det en næsten umulig opgave. Jeg er en del af en gruppe af handicappede i staten Israel, der hver dag kæmper med en fysisk og mental tilstand, der gør simple opgaver vanskelige. At stå op, blive organiseret. Og nogle gange endda lave de mest basale ting derhjemme. En af de opgaver, jeg har særligt svært med, er at fjerne skraldet fra min lejlighed. Jeg har prøvet at kontakte forskellige myndigheder, offentlige kontorer, organisationer og non-profit-organisationer. Men i praksis bliver jeg gentagne gange sendt fra den ene myndighed til den anden uden en reel løsning. I mellemtiden går livet videre. Og vanskeligheden består. Jeg lever udelukkende af en invalidepension. Så jeg har ikke mulighed for at betale et privat firma for at hjælpe mig med sådanne basale ting. Denne video er ikke ment som en klage, men som en måde at kaste lys på en virkelighed. En virkelighed, hvor handicappede alene kæmper med daglige vanskeligheder, som andre næppe bemærker. Måske ligger løsningen i lokalsamfundet. Måske i et lille frivilligt projekt. Måske med større opmærksomhed. Hvis nogen kender til en løsning i et initiativ, eller endda en god nabo, der er villig til at hjælpe, vil jeg meget gerne høre det.